En række mindre og mellemstore danske virksomheder har i vinteren 2010 gjort sig erfaringer med at involvere kunderne i en række kortere og brugerdrevne innovationsforløb. Jamen, vi har fået mere viden om vores kunder konkret og på et for os meget centralt område, nemlig kvalitet og service overfor dem. Og så har vi konkluderet for os selv, at vi har her lært et værktøj at bruge, som vi kan bruge fremadrettet til alle ting, der har med kunderne at gøre. Vi er blevet bedre til at forstå og syreteste kundernes behov. Og når jeg siger syreteste, så mener jeg, at vi er bedre til at spørge ind til, hvad der reelt er behovet, og ikke hvad vi tror, der er behovet. Kunderne er jo meget samarbejdsvillige og meget imødekommende over på det her, og de vil rigtig gerne tale med os. Det betyder alfa og omega, fordi vi er som sagt en lille virksomhed. Her nu, der har vi fået nye kunder i butikken, og vi har nye kunder på vej. Så der er ingen tvivl om, at det bliver, at det er noget, som giver øget ordretilgang til vores butik i et lidt presset marked. Det er meget motiverende at opdage, hvor simpelt det er, at man kan gå ud og spørge sine kunder, og så får man faktisk en løsning, som er meget bedre.